overclocked pulse rifle. Den lyder ret interessant. Lidt mythic våben. Ej, den er altså sindssygt, den her. What? Hvor sådan den bare læst? Jeg er så glad for, at vi gik ned, og jeg tog den der, fordi... Nøj, den er jo sindssyg. Velkommen til Fortnite Sæson 2 er endelig, og i dag skal vi se på alt det nye. Der kommer nogle mega fede steder på kortet, nye motorcykler samt biler, som ser ret nice ud. Og ikke nok med det, er der også kommet nye våben, nye items, nye perks og meget mere endnu. Husk at se med i hele videoen, for i dag tjekker vi alt det nye ud og får et sindssygt fedt win. Hvis du er ny på kanalen, så glem ikke at abonnere, så du ikke går glip af fremtidige videoer. Hvis du køber den nye battle pass, så husk at bruge koden i itemshoppen. Det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Skal du have fingrene i den her koden i tøjkollektion, jeg har på, så kan du lige nu spare 5%, hvis du bruger rabatkoden koden 15, der står på skærmen. Koden gælder frem til 31. marts. Hop ind og tjek alt mit sindssygt fede merch ud på gonj.dk eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Okay, så det er det mit første spil, og det er der er Mega City. Så ja, der skal vi altså bare hoppe ned med det samme. Så hvis jeg åbner mappet en gang, så kan I se alt det her ned. Det er altså ja, helt nyt. Og vi skal altså ned til den der kæmpe by der. Og så skal vi se på alle de nye våben, der kommer. Der kommer en slags ny pump shotgun. Så der kommer motorcykler og biler og altså nogle ting her i byen, man kan ja, hvad hedder det, tage rundt på. Så nogle rails. De ser også super fede ud. Og selvfølgelig så har vi taget et valgpask ind på fra den her sæson her. Så ja. Og vi er bestemt ikke alene, fordi se, der er en del andre, der lander her. En kæmpe by. Det ser altså ret fedt ud. Til dig, der bruger den der. Vi lander altså bare hernede. Han fik en SMG. Twinmag, den er stadig med. Der var en, der kom flyvende her. Nope. Det kan du glemme alt om. Hvad er det? Det er en Red Eye. Den kender vi også. Så vi har ikke fået nogen nye våben indtil videre. Men der går nok ikke super længe, så her finder vi noget nyt. Kommer ind. Yep. Du har lige været fået mig med den. Det er også en Red Eye. Se, der har vi den der pump shotgun. Den skal vi helt klart have. Den hedder Havoc Pump Shotgun. Please minis. Eller medkit. Nej. Jamen, okay. Så sådan der. Nej. Så kom du ned under. Jo. Vi skal altså lige prøve at lande her en gang, fordi jeg tager meget med, at vi lige skal prøve af hernede. For eksempel det her rails der. Shield og sådan noget healing. Det kan jeg godt at finde den gang her. Vi lander på en SMG. Det er en okay start. Den er ny. Det er den der, som man så fra traileren af. Sygt nok. Der har vi jo et big shield. Det skal vi lige have poppet. Så allerede bedre start. Der ligger minis. Perfekt. Og der er den der nye motorcykel der. Dem skal vi helt klart også prøve af ja, senere. Jeg tror nemlig, de er sådan rimelig hurtige. Og et til big shield, så får vi full shield. Og lige husk at få farvet mat, så vi ikke løber tør for dem. Ligesom vi gjorde i ja, sidste fight. Jeg havde dog godt finde en af de der ja, nye shotguns der. Og vi kan prøve dem her nu. Så hvis jeg trykker E. Yep. Så står man altså på dem her. Så nu, hvis man hopper, så får man ja, meget mere fart på. Det er ret cool lavet. Synes jeg så ind herinde. Ramt. Der er to personer nu. Og ramt. Cracket. Du er så slidt. Det er til gengæld også. Det var et kill. Vi skal altså lige skynde os at få på minis og big shield. Så to skud mere. Du er lige derude. Nice. 48. 21. Du cracked. Ej, så skal jeg lade. Han er lige derinde. Cracked. Ej, han skal ikke løbe væk. Jeg tror, han tog den der. Han er måske herinde. Der er du. Au. Nej, jeg ramte for 30. Den her gang her, der prøver vi at lande et andet sted, og det er altså herude ved ja, den der ø derude. Og så håber jeg, vi kan få lootet her rimelig godt op for nogle bedre våben og ja, masser af mats, fordi mats tager altid det, jeg løber tør for. Og så kan vi jo rotere ind forbi ja, Mega City. Det vi mangler stadig at prøve ja, bilerne af og motorcykler, og der kommer en slags ny hammer, sådan et ja, sværagtigt, som også ser sindssygt sjovt ud, som vi også skal fingrene i. Så der er stadig helt vildt meget, vi ja, mangler at tjekke ud, hvilket er sindssygt fedt. Og der er en, der lander derovre, og så en, der flyver stadigvæk. Vi tager det her sted her. Der har vi jo en pistol. Please, please. Hej, medkit. Okay. Der har vi sværet. Hvis jeg tager det. Yep. Så skal jeg lige se en gang. Hvis jeg trykker højre klik, så bliver sådan, jeg skudt fremad. Man kan også tænke opad. Og det er altså sindssygt cool lavet. En, der flyver der. Der er også en der. Du ramte for 78. Okay, sådan der. Zup. Hej, du er slidt. Og der er en til person dernede. Hvad skal du? Du skal flække derhen, fordi det er mit sted. Vi skal lige have poppet der medkit her, og jeg tager den en splash. Jeg vil alligevel ramme for ja, en del. Skal vi da spare videre? To skud dernede. Det er mit kælder der, og der er stadig en til. Så vi kan ramme to snipes. Au! What? Okay, det kunne vi med den. For søndag. Der blev vi da også lige ramt. Er der noget spændende, der kan jeg ikke se med den? Jeg skal næsten ned og tjekke. Kunne være meget lækkert, hvis der er minis og sådan noget. Er der minis? Nej, det er der ikke. Svær. Med perks.
Nej, og den er det altså en af de nye. Der får man mediumskud, når man slider. Så tager altså to nye. De våben, der bruger mediumskud, de har større magasin. Den tror jeg faktisk kunne være ret interessant. Og så please, minis eller healing. Splashes, jeg tager det. Halv healing tæller. Især shield. Burde næsten også de fisk efter de der shieldfisk der, som giver det første shield. Der var en flopper, det var en shieldfisk. Der var en. Så er det 40. Yep, det er det. Jeg husker rigtigt. Altså, floppers, dem er der rigtig af, men jeg siger faktisk, der vil kun fange den der en der. Og solen, den er også på vej. Yep, jeg tror bare, det er der en til der. Den kan lige gå 80, så vi har fuld shield. Og så skal vi ellers bare videre. Og jeg er sikker på, at der er stadig nogen ude på den der ø der. Og vi kan bruge den der. Den er altså sindssygt fed. Og jeg er også sikker på, den. Ja, hvis man bruger den, så undgår man fall damage. Så hvis jeg nu falder ned, så bruger den. Så tager man altså ikke fall damage. Så det kunne godt være, at vi skulle prøve at lave en skybase med sværd på et tidspunkt. Det kunne være sindssygt fedt. Så hvis I godt kunne tænke jer at se det, så skriv en kommentar ned i kommentarfeltet. Og her giv videoen et kæmpe stort like. Og har I andre i til challenges, så kan I også skrive dem ned i kommentarfeltet. Men hvor er den person løbet rundt herude? Der er skudt den her vej her, men altså er de stadig ude i stormen, eller hvad? Hvad siger næste zone? Og okay, den er ikke så slem igen. Jeg tror bare, vi løber videre. Eller hvorfor løbe? Vi kan bare bruge den her. Det er langt sjovere. Der er en dernede. Cracket. Du er, yep. Jeg skulle lige så sige, at du er meget slidt, men så når du dø. Åh, vi tager den der pump shotgun. Kan man så gøre sådan der? Hvis man bruger den flere gange i træk, så kommer den helt over til bygningen. Jep. Sagtens. Ham for 30. Ham igen. Cracket. Swing. Nej, du er så slidt. Det er godt nok også. De pump flopper. Nu får vi en top 18. Øv. Hold op, der er sådan 6 personer lander derude på øen. Lander altså her. Åh, står på de der svær her. Yep, så har vi et af dem. Kan også lige tage en bounty. Og hvorfor ikke? Og kan man egentlig holde 2 svær på én gang? Altså lige se en gang. Så hvis jeg tager det der. Nej, det kan man ikke. Jo, man kan kun holde et af gangen. Jamen, så ved vi det. Og ligesom man kunne med hammeren, så kan man faktisk slå med det her svær her. Så hvis man venstre klikker, hedder det. Så jeg slår mig altså med det. Samme sted, hvor man skyder med våben og alt det. Så der kommer en. Wow. Det var det, du gemte dig. Ja, okay. Der var jeg ikke lige helt klar. Jeg tror bare, vi stiller os her og bliver fyret afsted mod den der ø derude. Fordi der var sindssygt mange land herover. Ja, der er en der på taget. Swing! Ramt. Cracket. Det er så meget godt. Du falder ned nu. Kom her. Det er vores kælde der. Og vel med dig. Du har den der pump shotgun i lilla. Sygt nok. Lige få spadset lidt, og så kan vi poppe det her mini her. Kom her ind. Please, giv mig tid til at... Nej. Du er under. Au. Ram 52. 30. Men det er så minis. Den blev lige nødt til at tage. Jeg skal altså ikke dø her. Det går ikke. Så heller lige få healet op og være 100% sikker på, man overlever. Det er langt bedre. Ej, du er så slidt. Vender du din rampe, så du falder ned. Det var ikke så smart, men jeg takker. Okay, vi er fremme ved Mega City. Så nu skal vi ned og have fundet de nye biler og motorcykler. Okay, dem vil jeg sindssygt gerne prøve. Og der holder allerede en bil der, så det bliver den, vi starter med at prøve. Jeg har lige fundet en lang strækning der her. Og den lyder også meget godt. Og der er stadig fejl herinde. Det må være det nye Tilted Towers. Og prøv at se. Hvis man bare holder speeder og drejer ind imens og bremser, så kan man bare køre rundt og lave sådan nogle... Ja, donuts. Og vi har faktisk også den nye motorcykel der. Så den skal også lige testes. Og hvad hvis vi booster? Der kan altså komme noget rimelig sindssygt fart på. Hold lige en til gang her. Se lige en gang, vi er oppe på 96. Ser ud til det topfarten. Og den bruger nærmest ikke noget, hvad hedder det, brændstof på det. Næsten det vildeste. Men den kan bare godt lide. Og det er den der suppressed assault rifle. Den bliver altså nødt til at tage. Det er jo et nyt våben. Pistolen kender vi. Og det ser ud til at være sådan en racerbane. Og det minder mig faktisk om her tilbage i chapter 1. Der var der også et sted på kortet, hvor der var en racerbane. Så det er meget cool af det igen. Altså, vi har lidt perk, vi kan få en shock cannon, men jeg venter altså lidt til vi... Ja, hvis vi løber tør for healing, så kan vi tage den. Så nu skal vi ellers hurtigt og se, om vi kan finde nogle fejl. Jeg skulle lige til at køre ind i det, fordi du sidder altså ude på vejen. Hvem er en, der skød? Tror du, en, der sidder i busken? Nej, det er deroppe. Og se en dernede. Ham for 44. Der er altså mange, der sniper efter mig. Der er en derovre fra. Og så er der en, der sidder dernede. Loot Island. What? Vent. Det skal altså ikke tænke ud. Det er meget vigtigt, den der fight der. Og hvad er det så? Man kan også se den op på kortet, kan jeg se. Hold op. Der skal vi altså bare op. Og det er med det samme. Det der hus, der var i. Og det er også chapter 1, det var. Det tror jeg faktisk. Jeg husker... Man kan også capture det. Sygt nok. Men jeg husker tydeligt det der hus derovre Loot Lake. Burde næsten capture det. Og se om man får noget spændende. Det kan jo godt være. Lad os se i gang.
Overclocked Pulse Rifle. Den lyder ret interessant. Det er mythic våben. Slap Juicy Legendary. Det skulle hælde sindssygt hurtigt. Jeg kan se, der kommer en. Jeg tager en, der er rimelig god der. Hvad tænker man på den der mythic dernede? Hvor holdt sig lige at tage jer dernede? Der var også en. Ramt for 76. Vi kan poppe den her slump juice nu. Det er helt mærkeligt at se den i guld. Og den healer altså bare hurtigt. Det har været 3 per sekund, eller halve sekund må det være. Ej, den er altså sindssygt den her. What? Hvor så er den bare laser? Jeg er så glad for, at vi gik ned, og jeg tog den der, fordi... Nøj, den er jo sindssyg. Og så kan vi tage din... What, du har en mythic? Okay, vi er her allerede. Er mythic våben nu? Okay. Og den her overclock her, den er jo sindssygt god. Den laser bare builds. Og det her svær her, det er altså også kæmpe fan af, fordi... Det er altså fedt, man ikke kan tage fall damage. Så nu kommer stormen. Så bruger bare sværet her. Og lige bruge det sådan... 3 gange. Plus man kommer sådan virkelig langt ind. Så er vi ind i næste zone. Klar til at fight nogen med den her sindssyge mythic-våben. Hvad sidder du? Er det en skulptur? Yep. Det ligner lige en NPC. Nogen der fighter derovre. 38. Se en gang. Altså den laser build swing. Ja, så fedt. Ram. Ja, de fighter sig over. Altså ikke nemt for ham der. Hvor skal du hen? Skal du herover? Hvorfor skal du det? Det var da... Ikke så smart er der. Der var et til kill. Og det var... Jeg takker en person derovre, der skød med en bue. Der sidder lige der. Han for 133. Altså selv når man sigter ind, så er den sådan... Det er rimelig god. Jeg ved ikke, hvilken våben. Hvor er det der red eye, der han har? Altså masser af loot, men... Der er ikke noget, der kommer til at slå vores mythic våben. Nede på, der kun er 3 tilbage nu, og vi har 6 kills. Det her game her, det går sindssygt godt. Vi har sindssygt mange mats. Det er luksus. Hvor er der en der? Du er færdig nu. 114, og blumen på den, den er altså også bare virkelig god. Ikke du kan lave skybase. Nej. Det er meget... Du blev heavy sniped. Der er en tilbage, og du er altså derovre. Den der kunne virkelig også mærkes. Altså den sidste spiller står altså derovre bag ved træet. Yep. Ham for 101. Og jeg prøver at gøre sådan der. Zoom. Og en til gang. Og skal vi ned. Og så laser vi. Ej, jeg lander i vandet. Og... Nej, de der våben der, jeg havde til allersidste spillet, de er altså sindssygt gode. Og ja, vi skal lige huske at tjekke den der vægtsykkelejde, som man får, når man vinder sit første win i en ny sæson. Og den ser altså sådan her ud her. Og hvis du kunne lide videoen, så skal du give en kæmpe stor like. Glem ikke at skrive en kommentar nede i kommentarfeltet. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.